Kongeporten. Der sidder natkirkepræst Per Vipskov. Der er mulighed for at få en samtale med natkirkepræsten, og der er mulighed for bøn. Eventuelt over aftens tema, hvis der er noget, der vækker en længsel, en undren, en smerte eller noget, man er taknemmelig for. Men også hvis der er noget andet. Jeg skal tælle på. Så I er i hvert fald velkommen til at gå derned til skriftestolen. Og ellers så er I meget velkommen til at blive her og lytte med. Skønheden er det, der hviler i sig selv. Skønhed har værdi i sig selv. Det skønne har ikke bare et formål, der ligger uden for sig selv. Penge har kun værdi, fordi man kan købe noget for dem. En dagsorden er blot til, for at vi kan holde et godt og et effektivt møde. Og en radiator eksisterer kun for dem, som har brug for varme på kolde dage. Men skønheden derimod, den har sit eget liv. Den får os til at stoppe op og blive nærværende, i stedet for at fundere over, hvad vi kan bruge den til. Det er skønheden i det, vi møder, som får os til at elske det.
Skønheden kan få os til at glemme vores egen dagsorden. Nu er skønhed ikke det samme som pænhed. Snarere så handler skønhed om helhed, om en god eftersmag, om fuld klang. Skønhed handler om integritet, om helstøbthed og det, der drager os. Skønhed handler om at se det elskelige, der kan gemme sig bag det, der er brudt og det, der er gråt. En klang af en dybere virkelighed, som vækker længslen efter noget, der rækker ud over os selv. I den ortodokse kirke, der er skønhed og gudsopfattelse tæt knyttet til hinanden. Gud er indbegrebet af skønhed. Det, der rummer skønhed, rummer en afglans af Gud. Hvor Guds skønhed er, der standser vi op og undrer os. I Vestjylland brændte vi bare tingene af. Ikke noget med genbrug, bare røg og himmel. Men her i storbyen, her er det svært at skrotte. Det er svært at skrotte med langsomme smartphone. Ja, for tænk nu på minearbejderne i Kongo, som har skaffet de sjældne metaller til. Det er svært at skrotte en gammel hæltrøje. Ja, for tænk nu på fabriksarbejderne i Bangladesh, som har fremstillet det. Det er svært at skrotte min for gamle remoulade. Ja, for tænk nu på den gode danske blomkål, som er puttet i. Det er svært at skrotte min stolthed. Ja, for tænk nu på det mindre værd, jeg har brugt til at putte det op. Det er svært at skrotte tankerne om dig. Ja, for tænk nu på de dagdrømme, jeg har brugt til at fremstille. Det er svært at skrotte min Gud. Ja, for tænk nu på den tomhed, jeg bruger ham til at fylde ud. Men mig selv, ham skrotter jeg gerne. Skrotter gerne min støvallergi og min astma. Skrotter gerne min ømme nakke og skuldre. Skrotter gerne min formørkede sjæl og min tvivl. Det er ikke fordi, jeg ikke vil tale om skønhed. Det er bare fordi skønheden forsvinder. Forsvinder, når jeg taler om det. Forsvinder, når jeg forstår det. Skønheden skal være den usynlige ven. Og når vi mødes, dig og mig, så tiger vi. Skønhedens ekko er her stadig. Selvom det er lang tid siden, den blev sunget første gang. Skønhedens ekko visler i luften, når jeg ser et barn lege, mens jeg misundeligt kigger på og ønsker, at jeg på samme måde kunne glemme mig selv. Det ringer lidt højere, når jeg finder det helt rigtige musik, som bringer mit indre i en slags midlertidig ro og fortæller mig, at jeg kan forstås. Det rummer dybere og dybere, når jeg ringer til min mormor, og hun bliver så glad og siger, tak for det her, Michael, selvom det egentlig var mig, der var ensom. Og det brager i det fjerne, når jeg lægger mig under dynen, kigger på Kristus på væggen og siger tak for det.
og lægger os til bords. Vi knæler, vi står på stive knæ, vi lægger os til at sove. Og du forener os, løfter os op i det himmelske og ind i det jordiske, ind i fællesskabet med alt det skabte og ind i din krop. Du hælder vin ud over os og gør os helt stille. Du gør det, uden at vi ser det. Vi æder dit legeme og drikker dit blod. Du drager os ind i dit mysterium. Hvad skal det gøre godt for alt det her? Det ligner en hver losseplads. Det er ikke til at forstå herinde, hvor vi kommer for at dyrke Gud, den almægtige skønheden. Og så er det bare fyldt med skrammel. Med alt det, som vi har skrottet. Alt det, vi ikke gider at beskæftige os med. Alt det, som vi synes hører fortiden til, som skal renses væk fra vores dagligdag, så vi kan få et simpelt liv, der er enkelt. Men der er noget, der nager en sten i skoen. Gud gav sig til kende i Jesus Kristus, men han blev skrottet. Og derfor er alt det her, der er skrottet, et minde om, at hvad Gud har gjort for os, det satte vi til side, det skrottede det. Men Gud blev ved med at lyse i mørket. Den her skrottinstallation, den er ikke færdig nu. Fordi den mangler jeres bidrag. Det kan godt ske, at nogen af jer allerede har 20 starter. Men den er ikke færdig nu. Tanken fra Susan, som er hende, der har udtænkt den her installation, det er, at nu skal alle finde et stykke skrot, måske et lille stykke bare, og så tænde et lys et eller andet sted her omkring. Susan har endda overvejet, om der kan komme så meget skrot, så det bryder tyngden, der holder glasset sammen, så glasset åbner ind til Guds rige. Lyset skal tændes i alt det her skrot nu, og det skal være enkelt. Føle sig fri til at gøre det, og det skal man bruge et minut eller to.